Velkommen til. I dag skal vi se nærmere på en idé, som den dukker op igen og igen, både i gamle spirituelle traditioner og faktisk også i moderne videnskab. Nemlig den her tanke om, at kærlighed og frygt er sådan grundlæggende uforenelige. At den ene simpelthen ikke kan være der, hvor den anden er. Præcis. Og det er jo fascinerende at se, hvordan noget så forskelligt som kristne skrifter, et spirituelt værk som A Course in Miracles, buddhisme og så moderne psykologi og hjerneforskning, alt kredser om det samme. Netop. Så missionen i dag er ligesom at afdække, er der en slags universel sandhed gemt her? At ægte kærlighed eller måske tryghed faktisk fjerner pladsen for den der lammende frygt. Lad os dykke ned i det. Hvor skal vi starte? Kristendommen måske? Ja, lad os gøre det. Det mest direkte sted er vel 1. Johannesbrev, kapitel 4, vers 18. Frygt findes ikke i kærligheden, men den fuldendede kærlighed fordriver frygten. Det er jo ret utydeligt, kan man sige. Ja, det er det. Meget klart formuleret. Men tanken findes jo også andre steder, måske lidt mere indirekte. Jo, det gør den. Altså tænk på Jesu ord, frygt ikke, tro kun. Eller da han spørger disciplene i stormen, hvorfor er I så bange? Har I nu ingen tro? Lige præcis. Her er det jo tro og tillid, som jo bunder i en slags kærlighedsrelation til Gud, der ligesom skal fortrænge frygten. Og i apostlenes gerninger, der ser vi jo Helligånden give apostlene frimodighed, altså mod til at overkomme frygten for forfølgelse. Og Paulus han skriver jo også i Romerbrevet. Ja, netop. At vi ikke har fået en trælleånd til frygt. Men en barnekårsånd, altså den der tillid til Gud som en far. Og i 2. Timotheus brev, der nævner han jo Guds ånd, der giver kraft og kærlighed og besindighed. Ikke frygtsomhed. Så det handler måske ikke så meget om, at man aldrig føler et stik af frygt, men mere om, hvad der ligesom får det sidste ord. Kærligheden eller frygten. Det er en god måde at se det på, tror jeg. Hvad så med et mere moderne spirituelt system som A Course in Miracles? Hvordan griber det den her idé an? Ja, for der er den jo helt central, ikke? Fuldstændig. I A Course in Miracles, eller ACIM, er det her ikke bare en tanke, det er selve fundamentet. Kurset postulerer altså, at der kun findes 2 grundlæggende tilstande. Kærlighed og frygt. Nemlig kærlighed, som er den eneste virkelighed, og så frygt, som ses som en illusion. Et fravær af kærlighed født ud af en tro på adskillelse. Adskillelse for Gud og for hinanden. Præcis. Og ifølge ACIM kan du kun opleve en af de her tilstande ad gangen. Lidt ligesom lys og mørke. Hele kurset handler dybest set om at vælge kærlighed frem for frygt. Og hvordan gør man så det i praksis ifølge kurset? Primært gennem tilgivelse. Tilgivelse ses som det redskab, der opløser illusionen om adskillelse og dermed fjerner grundlaget for frygt. Men den der idé om, at frygt er en illusion, den kan godt virke lidt provokerende, ikke? For vi føler jo frygt meget stærkt den dag. Absolut. Og det anerkender kurset også fuldt ud, at vi oplever frygt som virkelig. Men pointen er, at oplevelsen stammer fra en fejlagtig perception. En misforståelse af vores sande natur, som er kærlighed. Okay, så formålet er at korrigere den perception. Lige præcis. At vælge at se virkeligheden, kærligheden, i stedet for illusionen, frygten. Okay, det giver mening inden for den ramme. Hvad så, hvis vi skifter spor igen til buddhismen? Finder vi noget lignende der? Ja, altså kernen er genkendelig. I buddhismen taler man om metta, kærlig venlighed. Og det ses som en direkte modgift mod frygt. Metta? Ja, M-E-T-T-A. Buddha selv underviste i metta-meditation, netop for at hjælpe folk med at overvinde frygt. Her ser man frygten som rodfæstet i uvidenhed, avidya og i vores tilknytning. Tilknytning til hvad? Til vores idé om et fast jeg, og til ting, vi er bange for at miste. Fordi alt jo er forgængeligt. Ved at kultivere metta, den her følelse af universel velvilje, så opløses følelsen af adskillelse, og det mindsker frygten. Og det vigtige her er vel, at metta er ubetinget. Altså ikke den der, jeg elsker dig, hvis du elsker mig, type kærlighed. Helt afgørende. Det er ikke den slags kærlighed, der er afhængig af, hvad vi får igen, eller som er blandet med frygt for tarv. Den form for tilknytning ser buddhismen jo netop som en kilde til lidelse og frygt. Så metta er mere en grundholdning? Ja, en grundlæggende holdning af venlighed og velvilje over for alt og alle, uden forbehold. Okay, så vi har teologi, spirituel filosofi,
det er ret slående, hvordan de peger i samme retning. Men hvad så med den moderne psykologi og hjerneforskningen? Støtter de op om den her gamle idé? Ja, og det er faktisk ret overraskende, hvor meget de gør. Tag nu tilknytningsteorien, udviklet af John Bowlby. Den viser jo, hvordan en sikker følelsesmæssig base, altså trygge bånd til andre, helt grundlæggende dæmper vores oplevelse af trussel og fare. Fordi vi føler os trygge, præcis. Den der følelse af tryghed og social støtte virker som en buffer mod stress og frygt. Og det kan man faktisk måle fysiologisk. Okay, så det er ikke bare en følelse. Der sker rent faktisk noget i kroppen og hjernen. Ja, lige præcis. Og det her, det bliver rigtig spændende, synes jeg. Hormonet oxytocin, det man populært kalder kærlighedshormonet. Ja, det har man hørt om. Det frigives jo ved berøring, øjenkontakt, positive sociale interaktioner, og det viser sig at dæmpe aktiviteten nede i amygdala. Hjernens frygtcenter. Netop. Og samtidig fremmer oxytocin følelsen af tillid. Positive relationer aktiverer også hjernens belønningssystem, dopamin, og styrker forbindelserne til de dele af hjernen, pandelapperne, som hjælper os med at regulere følelser. Wow. Så er der vagusnerven. Positive sociale bånd aktiverer den, og den fremmer kroppens ro-system, altså hvile og fordøjelse. Det stik modsatte er frygtens kæmp- eller flygtrespons. Det er altså ret fascinerende, så videnskaben er faktisk ved at kortlægge de biologiske mekanismer bag det, som de her spirituelle traditioner har peget på i årtusinder. Det ser sådan ud, ja. At kærlighed i bred forstand, altså tryghed, forbindelse, tillid, ser ud til rent faktisk at skubbe frygten til side. Fysiologisk. Så uanset om vi kigger på det teologisk, spirituelt, filosofisk eller neurobiologisk, så peger kilderne ligesom i samme retning. Der hvor kærlighed, tryghed, ægte forbindelse findes. Der synes frygten at måtte vige pladsen. Præcis. Og det efterlader jo et ret interessant spørgsmål at tænke lidt over, ikke? Til dig, der lytter med. Ja. Hvis det nu forholder sig sådan, at kærlighed og frygt virkelig er så grundlæggende uforenelige, hvordan ville dine daglige oplevelser så forme sig? Dine relationer? Hele din måde at være i verden på, hvis du mere bevidst forsøgte at møde verden, og måske også dig selv med kærlighedens blik frem for frygtens? Hvad vil det helt konkret ændre? Det er et godt spørgsmål at tage med sig.